Hej og velkommen til. Vi skal optage en video i dag. Jeg tror, hvis vi kan få overtalt Bjørn, så kan du sgu da godt komme. Og så kan vi overraske en af vores venner fra alle. Det filmer vi ikke, for det må vi ikke. Nej, fordi hun er hun er hende. Hun er en dame. Hvad siger vi? Men så ses vi i hvert fald dertil. Hej. Hej og velkommen til den her video. Prøve at hygge os lidt. Jeg har fået fat i et kostume. Og i dag skal vi prøve at gå igennem Aarhus K og lidt igennem Aarhus, og så se på det her billede. Okay, fremtidsmads her. Vi kom ikke ned på gågaden, desværre. Men videre til videoen. Let's go. Hey. Kom. OMS. Hvis I ser, hvor hurtigt vi smidt ud BR. Selv vi nok ikke bliver smidt ud. Vi skal ikke forbi her. Jo, der er små børn derinde. Kom her, kom her. Undskyld, der er små børn. Hvad er det, vi skal lave i dag? Vi er inde i nu. Vi er inde i BR. Lad os prøve. Ja, det er låsen. Hvad er det så? Hvad det er? Lego. Der er Lego her. Der er en dinosaur med. Man skal jo starte en tidligere, eller ikke? Så er der boksning. Det er også. Ja. Hvad er det her? Oh my god. Det var herinde, der var Transformers, da jeg var lille. Hvad er det her? Er det YouTuber-legetøj, de var? Kom, Prince. Diamond Gold. Bro, jeg har lige fundet diamonds. Ja. Hvad fanden er det her? Ja. Jeg skal komme ud, gutter. Lad os gå videre. Rainbow Bridge. Det her er det kan jeg ikke. Okay. Ja, Tak fordi I sad og kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, må I godt skrive en like og skrive en kommentar, så jeg ved det til, at I er klar til endnu en video på den her kanal. Har du noget at sige? Hej. Vi ses!